I dag skal vi prøve noget lidt skægt, synes jeg. Det er noget, som jeg også synes var sådan meget fascinerende, da jeg var barn. Så det skal vi prøve i dag. Og så har jeg lavet en lille video til jer også. Jeg har fundet nogle glas frem. Det her det er et helt almindeligt vinglas, som jeg har fundet hen i skabet. Og det vi skal lave, det tror jeg faktisk, jeg vil starte med at vise jer. Og så bagefter så kan vi lige snakke om, hvad for nogle glas I kan finde. Fordi jeg fandt ud af, at det ikke alle glas, der kan det her magiske. Så det handler om, at man skal have et glas. Og så skal man have noget vand. Og jeg hælder noget vand ned i glasset. Og der kan man selv vælge, hvor meget man vil hælde i. Nu prøver jeg lige at starte med at hælde sådan her i. Og det man så kan, det er, at man kan gøre sine fingre våde. Det er vigtigt. Og nu bruger jeg mine lange fingre. Det er den, jeg synes, der er bedst. Så starter man med at gøre kanten våd. Sådan her. Og så kan man begynde at dreje rundt på den. Og så siger den faktisk en lyd. Jeg trykker ikke hårdt, fordi så kan man ikke. Den skal sådan glide lige så stille hen over kanten. Og så siger den en lyd. Der er faktisk nogen, der kan spille på glas. Hvis de har en hel masse glas, så kan de lave forskellige lyde. Fordi det, der er sjovt ved det her, det er, at hvis man kommer mere eller mindre vand i, så siger glasset mere eller mindre. Prøv lige at dreje kameraet, og kan I ikke se mig ret meget, men så kan I se glasset bedre. Sådan her. Så hvis nu for eksempel jeg kommer noget mere vand i, bliver det pludselig en anden lyd. Og så kan I se, med min anden hånd holder jeg fast hernede. Fordi hvis jeg tager fat herop, så kommer der ingen lyd. Og hvis man holder på glasset sådan her, så kan man faktisk mærke, hvorfor det er. Hvis man holder helt forsigtigt, så kan man faktisk mærke, hvorfor det er, der er en lyd. Og det er fordi, at glasset det vibrerer. Det er simpelthen så skægt. Og det er faktisk en sjov følelse. Kender I det der med, at man puster og ligger et græsstrå her imellem fingrene, lige der imellem, og så puster man sådan her. Og så siger den sådan en lyd. Det er lidt det samme, der sker, fordi græsstrået det gør sådan her inde i midten, og det gør glasset også. Og det er derfor, man ikke må holde på det, fordi så kan det ikke lave de der vibrationer, hedder det. Men sådan nogle vibrationer, det er noget, man kan lære noget mere om i fysik. Så det kommer, når I får det. Jeg har taget nogle flere glas. Nu kan vi lige snakke om, hvad I kan gå hen og finde. Fordi sådan nogle vinglas her er gode, fordi de er lidt tynde i det. Jeg har fundet nogle andre glas også. Jeg har også sådan et glas, det prøvede jeg også med. Men det glas, det kan ikke rigtig sige lyden, og jeg tror simpelthen, enten så er det fordi, der er mønstre i. Godt høre, det siger ikke rigtig noget. Enten så er det fordi, der er mønstre i, eller så er det fordi, det er for tykt i bunden. Men det, der også er godt ved de her glas, det er, at jeg kan holde ned på foden. Samtidig med, at jeg gør det. Jeg har også fundet sådan et glas her. Det kunne faktisk godt, men det laver ikke lige så smuk en lyd, som det andet her. Det kan jeg faktisk godt. Men der er det også godt, fordi der er sådan en at holde i. Så har jeg sådan et glas her. Vi har mange glas. Nogle glas er lidt svære at dyppe fingrene i. Så må jeg jo ikke holde på det her. Men det tror jeg simpelthen også er for tykt, det her glas. Jeg tror, det er for tykt. Jeg
se, der er det er noget tykkere i kanten her, end det her for eksempel. Det er sådan helt tykt. Så er der sådan et lille et her. Det der. Skal vi prøve, om det virker? Jeg tror det ikke, og jeg tror også, det er for tykt. Nogle gange skal man køre lidt, inden lyden kommer, så skal man lige. Så I må ikke give hurtigt op. Ej, det er ikke godt. Det er ikke godt. Så de her to, det var de bedste, fordi de var tynde i kanten. Og så er der en fod på. Men jeg bruger det her, og dem har jeg altså taget nogle stykker med af. Fordi det, jeg vil vise jer også, det var, at når man, når man hælder vand i, så laver de forskellige lyd, alt efter hvor meget vand der er i. Nu kan I se, nu er der meget og mindre og lidt. Nu prøver vi lige. Kanten skal være våd, for at de kan sige noget. Kan I huske, vi har snakket om, de lyse og de mørke tangenter på klaveret, de har forskellige lyd. Og de lyse tangenter, det er dem, hvor lyden er høj. Og den lave lyd, den dybe lyd, det er den, hvor den sådan, sådan lidt, hvad hedder det, elefantagtig, kan man sige det. Så den. Jeg kunne godt tænke mig lige så at tænke, hvad for en er den dybe lyd her? Altså faktisk er de jo alle sammen, de høje lyde alle sammen, men der er en, der er højst af de her tre. Er det den mest vand i, eller mindst vand i, der er højst? Hvad vil I gætte på? Jeg prøver lige at lave lyden igen. Har I gættet? Og så vil jeg sige det sådan, at hvis I har gættet på den her, at det er den højeste lyd, så er det rigtigt. Så jo mindre vand der er i, jo højere bliver lyden. Nu kunne jeg godt tænke mig, at I lige sammen med mig her prøvede at finde den tone, vi laver. Nu prøver jeg at lave den her tone. Og så prøver vi lige at finde lyden. Det er da meget højt. Man kan faktisk også finde en lidt lavere tone, med, der har den samme lyd. Når I har fundet tonen, så prøv at gøre sådan med læberne, ligesom jeg gør. Man bliver sådan helt skør af den der lyd. Prøv lige den anden lyd. Og jeg kan jo ikke høre, om I har fundet tonen. Det kan være, I selv kan mærke det. Nogle gange, når man finder tonen, så ligesom om, så gør det sådan faktisk lidt dejligt inde i hovedet. Sådan, så får man sådan en ro, fordi det er det rigtige, man har fundet. Men vi kan prøve at lave det. Nej, det er lidt svært at lave op i skolen. Det er det jo faktisk noget, man kun kan lave derhjemme. Og så kan man lave nogle lyde, som man kan spille noget forskelligt. Hvis nu man for eksempel vil gerne lave en det ved jeg slet ikke. Nu hælder jeg lige noget i den her også.
Nu er de forskellige lyde. Du kan heller lige lidt mere den her. Sådan. Nu prøver vi lige at høre. Den var ikke i gang. Kunne I høre det? Fordi den havde ikke, den var ikke våd på kanten. Det hele ringer her. Er det ikke vildt, at man kan lave sådan en lyd? Det synes jeg er vildt. Helt vildt. Og jeg ville ønske, at jeg kunne spille et eller andet, men det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Jeg kan ikke lige komme i tanke om noget, man kunne spille. Jeg tror, den her er dybere end den der. Jeg tror, der er forskel på glasset. Nå. Prøv lige at hælde lidt mere i den her. Selvom der er lige meget af dem her, så tror jeg faktisk, de har forskellige lyd. Nå, men det kan man jo sidde og lege med. Det synes jeg, I skal prøve at finde frem. Og prøv lige at spørge, inden I tager glasskabet, så spørg om I må. Fordi det kan godt være, at det er nogen, jeres mor er meget glad for, eller far. Det er også nogle rigtig fine vinglas, som er rigtig gode, fordi de er tynde. Men hold godt fast i dem hernede, når I gør det. Og husk, at man ikke skal trykke. Også lave sådan noget. Men nu kommer der lige en video, jeg har lavet til jer, mens der var sne. Den kan I lige se. Gæt en gang, hvad jeg skal lave nu. Det er nemlig rigtigt. En snemand skal jeg lave. Og mens jeg laver den snemand, så synger jeg en sang for jer. Og det er en sang om en snemand og kærlighed. Den handler om snemand Frost. Snemand Frost, han er rigtig kold, og det er der jo selvfølgelig altid om vinteren. Og det er ligesom Olaf i Frozen. Han er også kold, men han drømmer. Han drømmer altid om sommeren. Han mener, at det ville være det bedste for ham at opleve sommeren. Nå. Det gør Olaf, og vi kunne jo kalde ham her for Olaf, ham vi skal til at lave nu. Men han følges med hvad hedder det, Frøken Tø. Frøken Tø, hun er jo varm, og de går tur ved Søndersø. Det er en sø, der ligger ude, sådan et smukt sted. Og der går de tur, Snemand Frost og Frøken Tø. Og så pludselig så ser de en bænk. Og så sætter de sig der, og jeg tror simpelthen, at Snemand Frost, han er lidt lun på hende der i Frøken Tø. Så han forelsker sig lidt i hende, og så sætter de sig der på bænken. Men så spørger Snemand Frost, han siger, må jeg have lov at kysse dig? Og så siger Frøken Tø, hun siger ikke rigtig noget, kigger bare på ham sådan lidt. Så han sætter sig helt tæt ind til hende. Så fordi Frøken Tø er varm, så smelter hans højre arm. Den smelter helt af. Så kysser han hendes kind. Og mens han gør det, så svinder han ganske langsomt ind. At svinde ind, det betyder, at man sådan forsvinder. Og når han så kysser hendes mund, så bliver han væk i samme stund. Det vil sige, at han forsvinder helt. Og så er det eneste, der er tilbage,
Det er frøken Tø, der sidder på en bænk ved Søndersø. Snemand Frost, han er smeltet op. Og det er derfor, jeg har taget den her med. For hun må have ham i en kop. Kan I forestille jer det? En kop med en smeltet snemand og hans næse måske. Så det er det sidste, der er tilbage af ham. Men nu laver jeg en snemand, og så synger jeg sangen imens. Snemand Frost og frøken Tø gik en tur ved Søndersø, fandt en bænk og slog sig ned, talte lidt om kærlighed. Snemand Frost, som var lidt bleg, spurgte, må jeg kysse dig? Men da frøken Tø var varm, smeltede han kyssede hendes kind, svandt han ganske langsomt ind. Men da han kyssede hendes mund, blev han væk i samme stund. På en bænk ved Søndersø sidder stakkels frøken Tø. Snemand Frost er smeltet op. Mens I har været væk, der har jeg lige prøvet at hælde vand i glassene, så det passer med en melodi, og den vil jeg lige prøve at spille for jer. Jeg kan prøve at se, om I kan gætte det. Men der var ikke glas nok, eller der, jeg har glas nok, men de kan ikke lave så dyb en, eller så høj en tone. Kunne I høre, hvad det var starten på? Der er også en anden, som man kan spille med det samme. Jeg prøver det igen. Det er svært at flytte fingrene så hurtigt. Jeg prøver det igen. En gang til. Og så smager. Det var, hvad jeg havde. Kan I have en god dag?